I dag kører vi ATV i haven. Mig og Stefan kører. Vi starter med Stefan. Han kører! Skide godt det her. Stefan, synes du, det var en fed tur? Ja, meget fint. Hej. Nu er det selvfølgelig Daniels tur. Ja, han er god. Ja. Ja, sådan mand. Just such a woman. Sådan. Ja, sådan da. Var det en fed tur? Ja. Må man nok sige. Det må man sgu sige. Alle sammen husk at like og subscribe til PD Plays. Ja. Og hvis I gerne vil se crosseren, så er det nu, I skal se. Suzuki crosser. Fed. Det er også bare så fint. Ja. Hej hej.